Hej så folkens, og velkommen til. I dag så skal vi lave en ny serie, og det er Freakyville Prison, normal prison. Og I kender det sikkert godt fra Browns of Denmark og Saki MC og Versing og det der. Så ja, det vil jeg også bare lave, så ja. Og jeg har kit OP, men det kan først bruge 15.000 sekunder. Så har jeg Mad Chemist, jeg har 1,5 millioner. Ja. Og jeg vil lige vise min celle en gang. Den er herhenne. Ja. Den er her. Jeg har en skide god ven, som jeg mødte her i forgårs, eller i går. Og han skarpede med, og på mandag kommer der video op sammen med ham, hvor vi kæmper i Black Market. Og ja, jeg kan lige vise rundt i min chest. Jeg starter lige nedefra. Armor. Siege. Armor. Random. Med. Armor. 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 Sindssygt. Og jeg kan lige tage noget armor på. Så skal jeg have en chestplate om mig. Der er ikke nogen svær. Jeg kan lige vise min ven celle. Og hvis du ser med derude, så er du fandme nice, bro. Okay, kom så. Ej, lad nu være. Hvad fuck, man? Hvad fuck sker der? Ej, man. Sådan går det jo, altså. Jeg går bare derned under. Fuck noget lort. Hvad sker der lige for det her? Det bakker helt. Jeg kan slet ikke bare, jeg kan ikke bare komme derned, seriøst. What, man? Sker der? Ja, og så løber du bare ned her. Han er også Mad Chemist. Og så løber du over her. Jeg må lige undskylde det her pis. Det kan jeg sgu ikke gøre for. Og nu lad. Her er en celle. Han har fin nok ting. Armor. Fin nok. Masse mad. Ja. Den der. Den der. Jeg høster lige hans mark. Ja, baby. Men ja. Det bliver så fed nok serie. Og hvis I ikke kan se min seneste video, så hop der lige ind og se den. Spiller Let's Play. Men ja. Og jeg tænker bare sådan, hvis du ser med derude, så må du også gerne tage mit weed. Vi deler det bare op. Okay, godt så. Men ja, de der sheets kan jeg bare få. Sådan der. Bare der. Så kan de super ud af det. Det er nice. Oh yeah, baby. Jeg er nødt til at lige gøre sådan her. Okay, godt så.
Skriv det. Sig hej til UT. Nå, jeg er blevet muted. GG. Ej, I må virkelig undskylde det her. Det er altså rigtig irriterende. Det plejer aldrig at gøre sådan her. Det bugger helt. Hej Christian. Og ja. Men det er bare sådan en infovideo om, der kommer den her serie. Ja, ikke så spændende. Normalt. Men ja, jeg vil sige tak fordi I så med. Husk at like, hvis I kunne lide videoen. Dislike, hvis I ikke kunne lide videoen. Og ja, så ses bare i næste video. Hej hej.